Så. Yes. It's better if you like do like look. You grab the table like this. It's better if you do like this. Okay. It's easier. Yeah. Ready? Yeah. Go. Woo! Skulle jeg selv stoppe den? It's okay. Det ved jeg ikke, det har jeg, det skulle jeg ikke. Jeg var sådan, jeg slåede bare down til slut. Ja. Og det er lidt nøgen at kigge ned der, synes jeg. Ja, meget. Jeg kan ikke fat i øjnene. Thank you.